Jeg skal regne 3 opgaver omhandlende harmoniske bølger. I løbet af opgaverne vil der blive forklaret, hvordan man udregner en harmonisk bølges periode, bølgens frekvens, bølgens bølgelængde og bølgens udbredelseshastighed. Jeg vil starte med opgave 6. Her får vi at vide, at en harmonisk bølge har en periode på 2 sekunder. Og nu skal vi bestemme bølgens frekvens. Her har vi en fast ligning, som hedder frekvens er lig med 1 over t. Og da vi kender t, ved vi, at frekvens altså er 1 over 2. Og hermed kan vi regne ud, at bølgens frekvens er 0,5 Hz, da frekvens altid bliver målt i hertz. Nu får vi at vide, at bølgens bølgelængde er 1,5 meter. Og herefter skal vi bestemme bølgens udbredelseshastighed. Her har vi igen en fast ligning, som hedder v, altså udbredelseshastigheden, er lig med lambda, bølgelængden, gange med frekvens. Det vil altså sige, at v er lig med 1,5 gange 0,5. Altså er bølgens udbredelseshastighed 0,75 meter i sekundet. Nu vil jeg regne opgave 7. Her får vi at vide, at en lydbølges udbredelseshastighed er 343, og at frekvensen f.eks. kan være 500 Hz. Nu skal vi bestemme lydbølgens bølgelængde. Og der har vi igen en fast ligning, som hedder bølgelængden er lig med v over t. Problemet er bare, at på det tidspunkt kender vi kun v og ikke t. Hermed kan vi gå ned i opgaven nedenunder, der hedder bestem lydbølgens periode, altså t. Og her er der den faste ligning, som hedder t er lig med 1 over f. Og den kan vi godt regne ud, fordi vi kender nemlig f, som er 500 Hz. Altså er t lig med 1 over 500. Og derfor bliver t 0,002 sekunder. Med denne nye oplysning kan vi nu regne lydbølgens bølgelængde ud. Altså så bliver bølgelængden lig med 343 over 0,002. Og hermed kan vi se, at lydbølgens bølgelængde er 171.500 meter. Nu vil jeg udregne opgave 8. Her får vi at vide, at mikrobølger har en typisk bølgelængde på omkring 12 cm. Og en udbredelseshastighed på 3,00 gange 10 opløftet i 8 meter i sekundet. Nu skal vi bestemme frekvensen af mikrobølgerne. Her har vi den faste ligning for at udregne v, som er v er lig med lambda gange med frekvens. Men vi kender allerede v. Og i opgaven skal vi jo finde f. Hermed skal vi isolere f, da vi både kender v og lambda, altså bølgelængden. Det gør vi ved, at det så bliver v over lambda, der giver frekvensen. Altså er frekvensen lig med 3,00 gange 10 opløftet i 8 divideret med 0,12. Altså er mikrobølgernes frekvens 2,5 milliard hertz. Nu skal vi bestemme perioden af mikrobølgerne. Og her har vi atter den faste ligning, som er t over 1 over f. Og det vil sige, at t er 1 over 2,5 milliard. Og hermed kan vi regne ud, at mikrobølgernes periode er så lille, at den er 0,000000004 sekunder. Altså meget, meget lav. Og det var slutningen på de regneopgaver, som jeg skulle udregne. Nu vil jeg her til sidst lige vise, hvilke faste ligninger jeg har brugt. Altså der er termerne. V er udbredelseshastigheden, og den måles altid i meter per sekund. Så er der t, som er perioden, som altid måles i sekunder.
Så er der lambda, også kaldet bølgelængden, som altid måles i meter. Og til sidst er der frekvensen, som altid måles i hertz. Og her er de forskellige ligninger for at udregne de forskellige. Altså V, udbredelseshastigheden, er lambda gange med frekvensen. Frekvensen er 1 over t, som er perioden. Perioden er 1 over frekvensen. Og bølgelængden er udbredelseshastigheden over perioden. Og som man kunne se i en af de tidligere regneopgaver, hvor at jeg kun havde V og lambda, men skulle bruge F, så kan man, hvis man ikke kan bruge de her konkrete ligninger, så kan man isolere nogle af tingene i de her ligninger for at finde et svar, hvis man mangler facit på nogle af tingene.